en Tomos Automatic med lang sæde. Original stand. Skal måske bare lige renses og poleres. Den behøver ikke have skiftet skærm eller nogen ting. Måske lige pletmales enkelte steder. Kører perfekt. Støttefoden, den mangler en fjeder. Og så er det lavet. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden. Ja, en trækkrog. En havetrailer eller en almindelig trailer, der. Den passer faktisk på krogen her. Om der kan trække det, det ved jeg ikke. Helt nye er de helt dyre støddæmper. Kraftigere. Og som sagt, kører trækker godt. Det er den Lux-modellen. Jeg har to af dem her. Og sådan ser den ud. By 7400 Herning. Og den her den er nogenlunde brugsklar jo. Altså, lige ud over støttefoden og frihvilerne, dem har jeg. Det er bare under transport, de pillede af. Så kan lige prøve at starte den op. Det lyder godt. Så ser den ud. Jeg skal lige engang vask, engang pus. Og horn er det hele. Fy Herning 7400. Ring 91 66 28 08.